Hej og velkommen til portalen. Jeg hedder Bjarne Nordberg Pedersen. Jeg vil gerne præsentere 3 ting, jeg kan anbefale, som du kan låne på biblioteket. Til at hjælpe mig har jeg min praktikant Bjarne. Bjarne! Naughty Dog udgav sidste år Last of Us, som er en tredjepersons shooter og en af de bedste af sin slags inden for survival horror. Hvorfor står der med en bog? Det er en bog, jeg skal bruge til senere. Det er først senere. Nå, okay. Lige spillet er jorden blevet hærget af en svampeparasit, som graver sig ind i folks hjerner og forvandler dem til kødædende monstre, lidt ligesom zombier. Man følger antihelten, den hårdkogte Joel, som meget mod sin vilje påtager sig at rejse tværs gennem USA med en pige ved sin side. Grafikken i spillet er noget af det flotteste, jeg nogensinde har set til en PlayStation 3, og nu er det også udkommet til PlayStation 4, hvor grafikken er endnu flottere. Spillet er fyldt med stemningsfuld musik og perfekt til de scener, hvor man skal undvige zombierne. Zombierne reagerer på lyd, de er blinde, og derfor kan man næsten som en flagermus høre dem gå rundt og klikke i baggrunden, og så ved man, at man skal holde sig væk, at man skal være stille. Det betyder også, at det ikke nok bare at gemme sig for zombierne som i andre spil, at man skal faktisk sørge for at være lydløs, og man skal sidde stille på de rigtige tidspunkter og bevæge sig på de rigtige tidspunkter. Og det gør, at man sidder med hjertet op i halsen hele tiden for en fejltagelse, så er du død. Men det bedste og det mest uhyggelige ved den her historie, det er, at man oplever på sin rejse, at det ikke er zombierne, det er de rigtige skurke, men de overlevende mennesker. Troy Baker og Ashley Johnson, som lægger stemmer til de 2 hovedpersoner, gør det så godt, at man føler med deres personer og virkelig ønsker deres overlevelse, når man følger dem gennem spillets rejse. Spillet er faktisk så spændende og så god en zombie-oplevelse, at det slår alle de zombiefilm, jeg nogensinde har set. Og den udkommer faktisk også som film næste år. Jeg håber, den klarer sig bedre end andre filmatiseringer fra spil til film, for det har ikke gået så godt indtil videre. Disney har flere gange hentet inspiration fra H.C. Andersens eventyr. Først Den Lille Grimme Ælling, så var det Den Lille Havfrue, og nu kommer også Snedronningen. For det er netop Snedronningen, som har givet inspiration til Frozen, eller Frost, som den hedder på dansk. Den udkom sidste år, og er nu også at finde på biblioteket. Filmen handler om dronning Elsa, som har mægtige magiske kræfter, og som ved et uheld kommer til at nedfryse hele landet. Hun stikker af, og hendes søster Anna forsøger at lede efter hende. Til at hjælpe sig har hun en talende snemand og en issælger, som har meget svært ved at tjene penge lige nu. Frost er den første klassiker i lang tid, som både er spændende og overraskende. Det er svært at se, hvem der er skurken i filmen, man opdager først til allersidst, hvad det egentlig er, der foregår. Der er mange fans af Disney-film, som har savnet nye sange, som var gode at synge med på, og der har ikke rigtig været noget nyt ordentligt siden Mulan. Men med Frost kommer der endelig nogle nye gode sange at synge med på, og jeg kan desværre ikke vise dem her, men jeg har fået min praktikant ud i sneen for at hjælpe mig med at vise, hvordan god sangen egentlig er. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, can't hold it back anymore. Det var ikke lige det, jeg tænkte på, men jeg sværger, at det er nogle gode sange, der er i filmen. Rent faktisk er Rapunzel og Errol Flynn med fra Tangled-filmen, eller To på flugt, som den hedder på dansk, i en meget, meget lille rolle. Så hvis I kigger rigtig godt efter i løbet af filmen, så kan I se den. Jim Butcher er ikke særlig kendt i Danmark, men i USA er han faktisk en af de bedst sælgende inden for fantasy investigation-genren. Desværre er det kun bog nummer 1 i hans serie Dresden Files, der er blevet oversat til dansk, men hans verden er helt sikkert et besøg værd. Bogen hedder Stormfront og er en blanding af gys, fantasy og humor. Den foregår i Chicago, men ikke Chicago, som vi kender fra vores verden, for det her Chicago har en underverden af feer, vampyrer og dæmoner, og Harry Dresden er den eneste troldmand, som kan gøre noget for at stoppe dem. You shall not pass! Nej, ikke sådan en slags troldmand. Han er en troldmand, som hvis det fandtes rigtigt i vores verden med trenchcoat og shotgun og selvfølgelig magi. Han står også i de gule sider. Nå, okay. Harry Dresden opklarer mystiske sager for politiet, og i Stormfront bliver han kaldt ud til et dobbeltmord, som kun kan være begået med sort magi. Bogen er skrevet i første person, og det betyder, at man virkelig kommer ind i Harrys tankegang, og han er meget, meget humoristisk og ironisk og ret sjovt at følge. Derudover er han en mand af den gamle skole, og han kan ikke lade være med at komme jomfruer i nød til hjælp. Og han bander utrolig meget over det, fordi det er hans største svaghed. Med sig har han et broget persongalleri, som blandt andet består af en ridder i skinnende rustning og et talende kranie. Ja, sådan et kranie. Faktisk er det eneste dårlige ved den her serie, det er, at det kun er nummer 1, der er oversat til dansk. Så hvis man skal følge med i resten af hans eventyr, så bliver man nødt til at læse den på amerikansk. Tak for denne gang. Se med næste gang, når jeg præsenterer 3 nye ting.